sådan en fars, jeg har aldrig set så store ører. Nej, men hvordan skulle du gå ind og vise det som et eksemplar? For de kommer en kødbolle. Det er fordi, vi får en kødbolle herhen. Det er varm. Den er varm. Du. Hallo. Putti. Sæt dig. Ja, det er aldrig. Kom, Pepsi. Pepsi, du er altså lidt, du er lidt i vejen, ikke? Kom her. Sæt dig. En god kødbolle. Kom herover. Nu får hun jo godt nok de der... Hun får reflekser i øjnene, men det er vel lige meget. Dutti, Pepsi. sæt dig. Dutti. Hvor pokker. Kan hun også lige se, hvor stor Dutti er? Du forstyrrer billedet. Ja. Er du god? Er du en lidt dygtig hund? Er du lidt dygtig? Er du lidt dygtig? Ja, det er du. Og hun er så stille, når hun tager noget. Jamen, der er ikke mere på mine fingre. Nej. Nej, det er ikke mere. På et blik hende. Der er ikke mere. Pepsi. Jamen, det er kødbollerne, eller meatbollerne. Den er helt tosset med de meatboller. Hej med det. Ja, hvor blev den af? Er der mere? Nej. Der står du lige. Du har kæft, hvor stor i forhold til hende. Pepsi. Pepsi. Hej med dig. Vil du ikke lige filme, mor? Jo, det vil jeg. Ja, bare den filmer endnu. Hvor er du henne, Valp? Pepsi, du er altså bare... Pepsi, du er vejen. Sæt dig. Sæt dig. Jeg er jo ikke særlig stor. Der var jeg ved at vælte. Ej, hun får lidt de der reflekser. Det ser da ikke kønt ud, men... Vi kan jo ikke rigtig gøre det. Nej, det kan man ikke gøre så Det må meget du af. så lige bare sige til hende. Det er ikke fint, eller? Jo. Hvorfor? Jo. Ja. Der har det. Det er så lækker at blive nuset. Pepsi for pokker. Jamen, det gør han også. Skal du lige filme, Svamp? Studie. Ja, hans hoved er jo lige stort. Skal man lige? Ja.